Hej og velkommen til den her video. Ja, kunne I godt tænke jer at støtte en god sag, så kig med her, fordi at jeg har noget, jeg gerne vil vise jer. Det jeg gerne vil vise jer, det er den her fidus. Revsbæk, Hadsund, Valpsund og Gunnerup. Det som de fire søer har til fælles, det er, at det er tre gutter, der har den. Jeg vil sige, at de tre gutter, de gør det faktisk mega, mega godt. De er rigtig gode til at skrive på deres Facebook-sider, når der bliver sat fisk i, når der bliver klippet grøde, når der bliver slået græs. De har lavet et lille samarbejde med, som sagt, med OG Lures, om at få lavet den her F-Cancer Fidus. Det er en limited edition, og pengene går ubeskåret til knæk cancer. Jeg synes, det er en super fed idé, fordi at når pengene går til et godt formål, så synes jeg, at man skal støtte det. Og når man snakker med folk, så er der rigtig mange, der enten har familiemedlemmer, eller venner, eller nogen, de kender, som der har haft kræften tæt på sig. Jeg selv har haft en kollega, der er afgået ved kræft. Jeg har noget familiemedlem, som der selvfølgelig heldigvis er blevet helbredt for det. Så jeg er taget ud for at fiske med den her. Og jeg har faktisk været i Revsbæk, så det vil jeg lige vise nogle optagelser af den fine fisk, jeg fangede der. Der var der sgu en. Fin 10-årig her. Ikke stor, men den er der. Så jeg synes, at man skal gå ind og støtte det her gode formål. Hvor køber du den så hen? Det skriver jeg ned i bunden af beskrivelsen af videoen her. Og hvis du køber en enkelt eller to fidus, så støtter du Knæk Cancer 2023. Jeg laver også lige et link til, hvor du kan læse, hvor pengene de går til. Der kan du læse, der er 466 projekter, som allerede er i gang med de penge, der er indsamlet de sidste 11 år.